kære seere. I dag der skal vi snakke lidt om Vadehavet. Det herude, det er ikke Vadehavet. Men det herude, det er Vadehavet. Og det er jo smukt. Og vi skal kigge lidt på jordbunden, se hvad der er hernede i. Og hvad der gemmer sig af spændende organismer. Så lad os kigge lidt på det. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music's so loud, I'm swinging, they hoping that they gon' catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding, trying to catch me. Hvad skal man bruge for at undersøge Vadehavet? Du skal bruge vaders, en regnjakke, så skal du bruge en masse vadehav og noget jord. Så skal du bruge et rør til at undersøge jordbunden med. Så skal du bruge en spade til at grave jordbunden med. Og så skal du bruge sådan en fætter her til også at grave med. Prøv at se, hvad har vi her? Det her, det er bevis på, at vandet det har været helt heroppe. Der er døde karper og død tang og alverdens godt ude fra havet. Og det vil sige, at vandet har simpelthen trukket sig helt herop. Når vandet er herop, så bliver jorden mere fugtig her, end den bliver længere op. Det kan jeg se her. Her, der har vi en lor, og det er en naturlig rende, hvor i vandet det løber ud til Vadehavet, sjovt nok. Og for oven i det her, der kan vi se, der har vi en brun masse, en brun klæbrig substans, og den hedder slik. Ej, at forveksle med Haribo. Derfor kalder man den også dyng. Og nu kan vi så se, hvis vi graver lidt her, så er den altså ikke brun hele vejen igennem, men det er kun den øverste, der er dødt organisk materiale. Og nedenunder, der har vi så at sige almindelig sort splattet jordbund. Nu er jeg jo ikke Søren Ryge, jeg er Ruben Ryge, men jeg vil da prøve at fortælle jer en lille smule om, hvordan Vadehavet det er så blevet som det er den dag i dag. Og vi startede ved istiden. Der var is over Danmark, i hvert fald hele den vestlige del. Og da det smeltede, så kom der en masse smeltevand, og det løber så ud i Nordsøen. Og der skaber det så nogle barriereøer. For eksempel de tre, vi har herude, Rømø, Fanø og Mandø. Og imellem de barriereøer og fastlandet, der har vi jo så et stykke område, og det er det, vi kalder Vadehavet. Også lidt på den anden side af barriereøerne. Men pointen er, at når tidevandet der så kommer ind over, det skaber så en masse havbund, som vi kan se her, fyldt med sedimenter. Og der bliver aflejret en del her, fordi at vandet er mere stillestående imellem barriereøerne og fastlandet. I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast done on one side. Det her, kan jeg se her, det er et rør beregnet til jordbundsprøver. Og det vi nu vil gøre, det er, at vi står herude, og vi vil tage en jordbundsprøve af jordbunden, sjovt nok. Så vi prøver at se. You can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. See me walking down Fifth Avenue, walking can you at my side. You take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York, in New York, in New York. Og det er jo så resultatet af vores jordbundsprøve. Og desværre så fik vi ikke hele røret fyldt, men vi fik lidt med. Og det er faktisk nok til at se en forskel på de to farver. Som man kan se, så har vi heroppe i det øverste jordlag en brun farve, og jo længere vi kommer ned, jo mere sort bliver den. Og det skyldes jern 3 og jern 2-ionerne. Jern 3-ionerne, de er oxideret, og de har derfor en rødlig, i det her tilfælde vil vi nok sige mere brunlig farve. Og når der så bliver iltfrit længere ned i jorden, som der bare er et par centimeter her, så har vi jern 2-ioner. Og de er ikke oxideret, og derfor er de sorte. Goddag, kan jeg se jer. Nu skal vi snakke lidt om dem her til venstre for mig, til højre for jer. Det er faskingårde. Og hvad bruges de til? Jo, de bruges faktisk til at lige så langsomt, at man hæver jordbunden. Og de starter op ved foden af diget, og så kører de simpelthen helt herned. Så når vandet det så kommer ind over, så bliver der aflejret lige så stille og roligt
en masse sedimenter, og det bygger sig så op til, at jordbunden hæver sig. Her har vi stadig fiskingårdene, der går hele vejen ned her. Og her der har vi jo så beviset på, hvordan at de fungerer med, at de simpelthen ender med at samle mere og mere jord og sedimenter osv. Og der lige så stille begynder at blive bygget stranding op omkring dem, som vi har det område heroppe. Der har vi så på havbunden, og hvordan udnytter den havbunden, og hvordan bruger den havbunden. Vi har for eksempel nogle planter, som der skal kunne tåle at gro her i en meget iltfattig jord. Og samtidig så skal de også kunne tåle, at der er tidevand, det vil sige, at de bliver oversvømmet ret ofte. Den oversvømmelse, den giver jo så for eksempel, som vi ser mågerne herhenne, et rigt fugleliv, fordi at alle de forskellige elementer og levende organismer, der kommer op her ved tidevandet, de bliver så liggende bagefter, og det er jo så til stor gavn for fuglene. Og dermed er det også en vej til føde for mange. Hvad lever også på havbunden, kunne man også stille et godt spørgsmål om. Og det gør for eksempel sådan en lille fætter her. Jeg ved ikke, om man kan se den. En krabbe. Jeg tror måske, han er lidt aggressiv. Der er flere faktorer end nedbør og en fordampning, der afgør, hvor tørt jordbunden er herude. Og det er blandt andet oversvømmelser, der kommer ude fra tidevandet. Eksempelvis så havde vi i 99, og vi havde i 2005, hvor man så kan se, hvor højt og vandstanden faktisk har været. Så høje er de normale oversvømmelser dog. Tusind tak, kan jeg se jer, fordi at, de så med. Jeg håber, at I har fået besvaret en masse spørgsmål om Vadehavet, og at I har nydt det. This is the end. Hold your breath and count to 10.